Hvad kan man sige om Atlanterhavet? Det er stort. Det er blot. Ja. Der er vand i. Der er vand, ja. Det er fandme en stor svømmebassin der. Ja, jeg købte det i går. Må jeg sige. Er det en joke, eller? Fuck. Er det en joke? Er det det? Er det en joke? Er det ikke det? Halløjs, det er sådan, ah okay, det passer så ikke det jeg siger. Han er halvvejs til at være halvvejs. Ja, så dør. Ja, men jeg dør også nu, hey. FML. FML. Nu må den også gerne spawne noget mere af det der hele wheel der, det gør den også nu. Ja, jeg dør. Nice man. Det vi gør her, det er, at vi skærer zebraen op, og så flår vi alle emmerne ud af dem. Og så tager vi testiklerne af, og så koger vi dem med det hvide løg, astragon, det gode. Og så lige en teske hamstertænder, og så lige drys kanel. Og så en spiske fuld kokain, og så er den der. Så skal det bare stå og simre i 5 uger. Husk at tage lød af hver andet døgn. Husk rosmarin. Nej, rosmarin skal der ikke i. Jo, det kan jeg lukke, hvad der skal. Nej. Har du ikke læst opskriften, dude? Ikke i zebraløgne. Du har ikke læst opskriften, eller? Prøv at læse nederst. Det er med småt. Ah, ja, okay, sorry. Det er lidt mere med. Ja. Fuck, det kører over. Hjælp! Var det ikke lidt højt, det der? Jo, det var det faktisk. Kommer farfar ind. Jo, hvad sker der med mig? Jo, spiller du dårligt? Åh, fuck. Og der er sjalagt mig selv op, eller sådan noget. Shit, man. Luk grønne. Ja, jeg tror, jeg dør. Jeg tror sgu også, du gør. Ja, fuck for dig, man. Fuck dig selv, man. Ja, og det er gemt. Ja, så tænk på det. Jeg skal tilbage dig. Jeg elsker den blive kolde bøllebehandlet. Jeg skal tilbage dig. Han er fucking 500 eller andet vildt tilbage, mand. Han er så tilbage dig. Ja, han er med. Uuuuh, nu er du der på uge. Der er 300 eller andet tilbage, mand. Åh, det var heldigt, at det blev herovre, mand. Du skal bare også tilbage dig. Ja. Slap af, slap af. Ryger sju hver dag. Sådan er sju hver dag. Så har vi nakket ham, tror jeg. Han dør nu, mand! Ja! Det var en lille baby til død. Nej. Ja, fuck mig dig. Slik mig bare på fisen. Slik mig på fjarpen. Åh, han døde fucking. Åh, jeg er lidt kold, mand. Hold kæft. Ja.
Jeg dropper fandme en legendary, mand. Jeg fik Crusader Shield. Ej, lort, hey. Lort, hey, hey. Hold kæft, hey, hey. Hey. Åh, oh, der dropper den der. Hold nu kæft, mand. Hold kæft, mand. Der kan jeg så ikke lige være med det. Ej. Hold kæft. Hvad fuck var det for noget? Nej. Jeg fik den der Rebus Raps der. Apox? Ja? Hallo. Hallo, my dear. Hallo, my dear. Det er en, Beep, beep, motherfucker. Beep, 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 beep. Er den, du der? Ej, hvor er virkelig bare en busse, mand. Ej, hvor skal vi skide krydse en her? Ej, hold nu kæft, mand.